Nå, det gør ikke noget. Jeg er bare lige ved at fjerne. Kan du komme forbi? Ja, den går lige. Mand. Er du okay? Ja, det er fint. Jeg var lige lidt færdig. Forebyg ulykker med stige. Advar med afmærkning, hvis du stiller en stige op et befærdet sted. Ha' altid en hånd fri til at støtte fra med, og gå ikke længere op end tredje øverste trin. Find flere gode råd om forebyggelse af ulykker på forebygulykker.dk.